Der har jo været store øjeblikke med det her specielle fly, der har været kommet, og sørgeligt at sige, der har der også været en del ulykker herude, ikke, som jeg har set på nært hold. Ikke. Så det er synd, jeg ikke har mit udstyr med, fordi der har jeg billeder af en, som virkelig kom galt af sted herude. Den bankede halen ned i asfalten og ødelagde hele halepartiet. Men den var kommet så langt ud af banen og op i en så høj hastighed, så den skulle op i luften. De kunne ikke nå at stoppe den. Så de skulle rundt og så ned igen. Det kunne jo være en gruelig galt, hvis den var kollapset i luften. Ikke? Den stod her i over 2 måneder. Den skulle simpelthen have en helt ny hale, før den kunne flyve igen. Ikke? Så, og det skulle laves ordentligt. Man havde for nogle år siden også en tilsvarende ulykke med en passagermaskine. Den reparerer man bare nedstørtigt, og så fløj man med den. Det kostede 524 mennesker livet, fordi den røg sgu ned. Jamen, vi har jo et kanon godt forhold til hinanden, ikke? Fordi det er jo, vi er jo nærmest en stor familie, eller lille familie, om man vil, ikke? Så og underretter hinanden, hvad der kommer og hvad der sker, og hvad der muligvis kan finde på at komme, ikke? Så, men altså, vi er også lidt mod hinanden nogle gange. Det er jo lidt af en konkurrence, ikke? Altså, kan man se et skide godt fly først og meddele de andre det, som sidder bare derhjemme og venter på, at der skal ske noget, så er det jo perfekt, ikke? Så, men ellers er vi på alle sammen, hjælper hinanden, så godt det nu kan altså gøre, ikke? Så. If your man gets personal and wants to have some fun, get back to Friarsboro, mama, and bell house all night long. Well, I got women in Vicksburg clean all into Tennessee. I got women in Vicksburg clean all into Tennessee. Well, you know my Friarsboro rider hops all over me. I ain't gonna stay no color, but from these they are crowned with gold. Long I squeeze my lemon till you they're running down my leg. I'm going back to Friarsboro, my mouth, rockin'.